primær, sekundær eller tertiær alkohol af Caroline og Emma S. 2. Formålet med denne øvelse var at finde ud af, om den udleverede alkohol var primær, sekundær eller tertiær. For at finde ud af det, skulle alkoholen gennemgå 3 test. Den første prøve var Brady's reagens, som påviser carbonylgruppen i ketoner og aldehyder. Dette gør den ved at lave en reaktion mellem 2,4 dimetylfenylhydrazin og carbonylgruppen. Derved dannes der en hydrazon, som viser sig som en gul orange bundlag fald i prøven. Dog er prøven kun i stand til at påvise carbonylgrupper, og derfor skal alkoholen gennemgå flere tests for at finde ud af, om alkoholen er primær eller sekundær. Den næste prøve, som udføres, er prøve med fældningsvæske, og den er anvendt til påvisning af aldehyder. Her udnytter man, at aldehyder kan oxideres og dermed virke reducerende. Fældningsvæske er ikke holdbart, og det blandes derfor først, når det skal benyttes, og der benyttes lige stor del af fældning 1, væske som er kobbersulfatopløsning, og fældning 2, som er en opløsning, der indeholder hydroxidioner og citrationer. Der fås altså en stærk basisk væske, som anvendes ved det givne forsøg. Den er altså også i stand til at oxidere aldehyderne i alkoholen, og den virker derfor som et stærkt oxidationsmiddel, samtidig med at den selv bliver reduceret. Produktet, som forekommer, når en aldehyd er oxideret, er en carboxylsyre. Når man opvarmer fældningsvæske med aldehyd i, vil aldehydet oxideres af kobberionerne, der selv reduceres til frit kobber eller kobber 1-ioner. Der kan ved det forekomme 2 forskellige reaktioner, og begge reaktioner kan ses enten med en afsætning af metallisk kobber på glasset, eller ved udfyldning af det rødt kobber 1-oxid i den basiske opløsning. De 2 mulige reaktioner er begge 2 redoxreaktioner, og der tages udgangspunkt i basisk miljø, og disse reaktioner forløber således. Den første redoxreaktion er en reaktion, hvor carbonylgruppen reagerer med kobberionen, hvoraf der dannes en carboxylsyre og frit kobber. Først findes oxidationstallet, da vi ved, at O altid er -2 og H altid er +1, er oxidationstallet og at oxidationstallet og ladningen er lige med hinanden, kan vi dermed beregne de resterende. Det ses derfor, at C'et i carbonylgruppen har et oxidationstal på +1, kobberionen har et oxidationstal på +2, carboxylsyren C har et oxidationstal på +3, og det frie kobber har et oxidationstal på 0. Det ses derfor, at carbons oxidationstal stiger med 2, og kobbers falder med 2. Herefter afstemmes ladningerne. Det ses, at der på venstre side er 2+, mens der på højre side er ladning på 0. Dette afstemmes ved en basisk opløsning med OH-. Der tilføjes derfor 2 hvor udligning. Derefter afstemmes mængden af oxygen. På venstre side er der 3, mens der på højre side kun er 2. Dette afstemmes med H2O. Til sidst afstemmes mængden af hydrogen, som i denne reaktion er 3 på begge sider. Den anden mulige reaktion ser således ud, hvor aldehydgruppen, når den reagerer med kobber 2+ ioner, danner en carboxylsyre og Cu2O, som er kobberoxid. Og igen, der starter vi med oxidationstallet, og det skal lige nævnes, at oxidationstallet fortæller noget om, hvor elektronerne befinder sig i stoffet. Og da vi så allerede ved fra sidste reaktion, at den i aldehydgruppen skal være +1, så er den selvfølgelig det, og det er det samme med CO2+, at den har en +2, da det som sagt skal være de med ladningerne. Vi kender den også allerede fra carboxylsyren, hvor vi ved, at C skal være +3, og så finder vi den på kobberoxiden, hvor vi ved, at O skal være -2, og da det samlede det skal være 0, så og vi kun opskriver den for en af de kobberatomer, som der står der, så skal den være +1, og det ganges så med 2, når det er samlet. Og så kan vi se, at carbon det stiger med 2 i oxidationstallet gennem reaktionen, og kobber det falder med 1. Så ganger vi over kors, og så afstemmer vi reaktionen, og der skal altså sættes 2 foran kobber på reaktantsiden, og da det så er 2 kobber på den anden side, så skal der sættes det halve for, som er 1, så vi sætter ikke noget foran. Derfor der kigger vi på ladningerne, og vi kan se, at vi har 4 ladninger på venstre side, 4 positive ladninger, da vi har 2 CO2+, og vi har 0 på højre side, så derfor afstemmer vi med 4 OH- ioner, da det er i basisk miljø, dem afstemmer vi mere på reaktantsiden, så der får en ladning på 0. Derefter kigger vi på oxygenen, og der er 5 på venstre side, mens der på højre side er 3, så vi afstemmer med 2 H2O. Og til sidst så kigger vi på hydrogen for at se, om det hele stemmer, og det gør det, da der er 5 hydrogen på hver side af reaktionsbilen.
Den sidste prøve, som alkoholen skal igennem, det er tollens reagens. Og tollens reagens, den anvendes også til påvisning af aldehyder, og som ved fælingsvæske, der udledes det altså igen, at aldehyder kan oxideres. Tollens reagens er en opløsning af sølvnitrat, hvor sølvnitrat, når det opløses, det dannes, det bliver til ionerne Ag+ og NO3-, når det opløses i vand. Og det er her sølvionen Ag+, som kan virke oxiderende på aldehyder, da Ag+-ionen optager en ekstra elektron, og dermed selv bliver reduceret. Ag+ fungerer altså som oxidationsmiddel for alkoholen, mens alkoholen fungerer som reduktionsmiddel for Ag+. Der skal være stærkt basiske forhold for, at denne oxidation kan finde sted, og derfor tilsættes hydroxidioner til opløsningen. Dog kommer der et brunt bundfald ved tilsætning. Det sker ved reaktionen, som ses her, hvor sølvnitrat reagerer med natriumhydroxid og danner sølvoxid og ammoniak og vand, som så igen reagerer og danner noget, der kaldes sølvdiammonium og hydroxidioner. Det bundfald, som dannes her i form af sølv og alt det der, er en ulempe, da sølvionerne så allerede er bundet, og de er fast bundet i et salt, og er derfor ikke i stand til at reagere ellers. Når man så tilsætter ammoniak, så opløses bundfaldet i det ammoniakkompleks binder med sølvionerne, så de ikke længere kan fælde ud, som man siger. Og de er så ledes løst bundet, og på den måde i stand til at reagere med andre stoffer. Opvarmens toldningsreagens med et aldehyd vil aldehydet oxidere til sølvionerne, som selv reduceres til frit sølv, og sølvet virker altså her som oxidationsmiddel, mens aldehydet i alkohol bliver et reduktionsmiddel for sølvet. Reaktionen kan ses ved en afsætning af metallisk sølv på glasset, og der dannes altså sådan et sølvspejl. Og det ses altså i form af den her redox-reaktion, som bliver skrevet op her, hvor aldehydgruppen reagerer med Ag+-ionen og danner en carboxylsyre og frit sølv. Vi vil nu snakke om udførelsen af forsøgene og resultaterne. Først skal der ske en oxidation for at have en aldehyd eller en keton at kunne fortsætte forsøgene på. Ved oxidationen, som skal gennemføres ved stinkskab, der bruges Beckmanns blanding, som er en sortlig opløsning af kaliumdichromat. Først tælles 20 ml Beckmanns blanding og 20 ml af den udleverede alkohol op i et stort reagensglas, som spændes op i et stativ. Her tilsættes tændsten for ikke at bullerkoge og en op med en slange i, som monteres til resten af forsøget, som er et bæreglas med koldt vand, hvor væsken destilleres over i. Reagensglassets opvarmning starter meget forsigtigt, og i de første minutter må der ikke destillere væske over. Derefter opvarmes der kraftigere, så der destilleres et par milliliter over, hvorefter opvarmningen afbrydes. Destillatet er en blanding af vand, ureageret alkohol og eventuelt dannet aldehyd eller keton. Ved vores 2 forsøg havde vi i nummer E, hvor farven først var brunlig, hvor vi tilsatte Beckmanns blanding, og der blev den varm. Ved opvarmningen med bunsenbrænderen blev væsken grønlig og derefter blågrøn. Den destillerede væske havde 2 faser, den ene mere grumset end den anden. Det kan i princippet allerede her konstateres, at det ikke er en tertiær alkohol, da der ikke vil kunne oxideres på en tertiær alkohol. Ved nummer F var farven fortsat orange efter tilsætning af Beckmanns blanding, og væsken blev i modsætning til væske E heller ikke varm. Ved opvarmningen skete det fortsat en ændring, og alkoholen er derfor tabt. Det næste vi gjorde, det var Briggs reagens, som er en prøve med 2,4 dinitrophenoylglycerin. Og vi havde cirka 5 liter 2,4 dinitrophenoylglycerin opløsning op i reagensglas og tilsætte derefter en dråbe af vores destillat. Og derfor skulle vi så bemærke, om det dannede sådan en gul krystallisk bundfald, og det var muligt, at det først blev dannet efter man havde rørt rundt med en spartel, men det var ikke nødvendigt ved vores prøve. Hvis prøven var negativ, ville det vise sig som en uklar væske, men vores test var positiv, og det vil altså sige, at der var karbonylgrupper til stede i vores alkohol. Den er derfor enten primær eller sekundær. Ved fælingsprøven tilsatte vi til et reagensglas 2 ml fæling 1 og 2 ml fæling 2. Her skulle vi også bemærke en farveændring ved sammenblandingen, og hvilket skyldes en kompleksdannelse, som er en
elektrostatisk effekt, det vil sige forskellen i ladningsfordelingen, der giver tiltrækning eller reststråling mellem cover 2 plus og tetrat. Derefter tilsætter vi 1 ml af destillatet, og blandingen henstilles i kogende vand i nogle minutter, hvorefter den deaktiveres. En sydlig rødfarvning er tegn på, at der er noget kobberoxid. Og den her prøve skulle have givet resultat, men vi var for langsomt til at opvarme den, så det nåede at blive oxideret til carboxylsyre. Den sidste prøve, det var så tårnens reagens, og her tilsatte vi cirka 5 ml 0,1 molær sølvnitrat. Nej, det gjorde vi ikke. Vi tilsatte 2 dråber. Der tilsattes altså et par dråber af 2 molær natriumhydroxid til cirka 5 ml 0,1 molær sølvnitrat, og på den måde dannes altså et brunt bundfald af sølvoxid. Herefter der tilsættes der 2 molær ammoniak i små portioner, og der tilsættes så meget ammoniakvand, at bundfaldet ligesom opløses. Herefter tolvningsreagens brug, og der tilsættes på dråber destillat, og det opvarmes i et reagensglas opvarmes i et vandbad. Hvis der så dannes sølv, vil det sætte sig som en sølvspejl fra reagensglasset, eller også vil det falde ud som et sort bundfald. Og på billedet her der ses sølvspejlet i reagensglasset. Og igen så burde den her prøve have givet, altså den blev negativ, men den burde have været positiv ligesom fælingsvæsken. Men igen så skyldes det, at vi simpelthen var for langsomme under udførelsen af forsøget til at få det her opvarmet, så at aldehyderne der i de nødder bliver oxideret videre til carboxylsyre, og vi så derfor ikke havde resultat. Den primære alkohol er kendetegnet ved kun at have 1 restgruppe, og den sekundære alkohol er kendetegnet ved 2 restgrupper, hvorimod en tertiær alkohol er kendetegnet ved hele 3 restgrupper. Den primære alkohol kan oxideres 2 gange, først til en aldehydgruppe og derefter til en carboxylsyre, hvor en sekundær alkohol kun vil oxideres 1 gang, som er til en ketongruppe. Den tertiære alkohol kan slet ikke oxideres. Okay, der kan ud fra forsøget argumenteres for, at den første tildelte alkohol var tertiær, men den ikke var i stand til at oxidere, og der ikke skulle nogen reaktion. Og der kan ved den anden tildelte alkohol argumenteres for, at den er sekundær, da både tolvens reagens og fælingsprøve var negativ. Dog er det oplyst senere hen, at alkoholen burde have været primær, og det kan derfor konkluderes, at der er gået noget galt under forsøget. Det formodes, at det ukorrekte resultat skyldes, at vi henholdsvis ved tolvens reagens og fælingsprøve simpelthen har været for langsomme til at opvarme opløsningen og aldehyderne, som vi burde have givet resultat, er derfor noget at oxidere videre til carboxylsyre, og der sås derfor intet resultat. Resultatet ved 12. reagens burde som sagt have vist sig som et sølvspejl eller som et sølvsort bundfald i reagensglasset, mens den fælingsprøve burde have vist sig som en rødfarvning.